Claus, I er bagud det meste af kampen, men kommer op til sidst og kommer foran. Men det ender med en uafgjort. Hvad tænker du om det? Ja, det irriterer mig, fordi jeg synes, vi har fat i den lange ende til sidst. Og så synes jeg, at vi selv laver nogle dumme fejl og giver nogle chancer væk, som jeg ikke synes, vi gør. Så lige nu er jeg ikke specielt tilfreds. Hvad tænker du? Altså, det var jo trods alt bedre end sidste uge. Hvad får du med, som du tænker er bedre? Vi får et point, og vi får halden med igen i dag, som også bakker os rigtig flot op. Ellers så synes jeg, så overskygger stadigvæk de dumme fejl. Alt det er egentlig langt hen ad vejen fine spil også, at vi er bagud med 5 hurtigt inde i anden halvleg. Men kommer så flot tilbage og spiller fint 7-6-spil i store perioder, og dækker også fint op. Men så giver vi det væk alligevel til sidst. Men der må være noget, vi kan tage med til de næste kampe her, fordi nu bliver der alligevel kæmpet lidt for det. Ja, men jeg synes heller ikke, at det fejlede med fight i Skive. Der havde vi heller ikke Pauli Mitun med, og han spiller en flot kamp i dag, og det betyder noget. Sebastian Minor kommer også ind og har nogle rigtig fine redninger på chancer, som vi egentlig gerne vil give væk også, så det var rigtig godt at se. Så der er selvfølgelig små ting indimellem, men lige nu er jeg bare mega irriteret over, at vi ikke får 2 point, som jeg synes, vi skulle have haft.